Noget af det, der inspirerer mig i hvert fald, vi har sådan lidt forskellige musikalske baggrund og opvækst, men det er rigtig meget sådan noget old school, R&B og soul. Har hørt meget Lauryn Hill og D'Angelo og Erykah Badu og sådan nogle ting. Men det som egentlig, det som gjorde, at jeg sådan for alvor blev virkelig sådan tændt på musikken og sådan kunne virkelig mærke sådan, okay, det her, det betyder noget for mig at lytte til musik og så senere lave musik. Det var faktisk sådan nogle mere rockede-agtige ting. I min familie har vi hørt meget Tim Christensen og de ting, han har lavet. Og min første oplevelse af at høre en sang, hvor jeg var sådan, shit mand, jeg blev sådan helt, jeg blev helt besat af det. Det er et Jeff Buckley-nummer, der hedder Forget Her, som jeg i 6. klasse faldt over og blev virkelig, virkelig vild med det. Så vild, at jeg, selvom jeg ikke sådan forstod, hvad sangen handlede om rigtigt, udover at det var den her længsel og sådan noget. Jeg kunne godt ligesom fornemme temaerne, men jeg fattede ikke sådan ordene. Alligevel så havde jeg en telefon, hvor man kunne lave en baggrund sådan med noter, sådan husk og gå med hunden. Eller så min baggrund var hvert forbogstav fra hele sangen, altså hvert ord, var sådan en lang række af bogstaver, sådan, fordi jeg bare sad og ligesom havde den sang så meget på hjernen hele tiden. Og det var ligesom en af de oplevelser, jeg har haft, da jeg hørte den sang, hvor jeg var sådan, wow, jeg gad godt at kunne få følelser til at lyde, altså sådan spille følelser og spille sådan øjeblikke. Ja. Sådan, ja, ja. Jamen, det er også det, altså jeg har, lige siden jeg også var helt lille, været med min farfar på jazzklub og så videre og sådan. Men det var også først, jeg tror det var i 2012, hvor Nirvana spillede på Roskilde, hvor jeg sådan hørte det for første gang live, og der blev jeg virkelig sådan virkelig lamslået over musikken og hele sceneriet og stod lænet op af pithegnet og bare stirrede på det der 11-mands orkester der. Og det var virkelig sådan noget, det rykkede mig bare. Det gjorde det. Ja. Der kunne man også, ja, der kunne man mærke følelsen og nerven i musikken. Ja. Helt vildt. Og det synes jeg også bare, altså især med Bon Iver, det har jeg lyttet rigtig meget til, men de har bare en nerve, også selvom, også selvom det bare er, ja, Justin Werner og et klaver, ja, for eksempel. Men det er det, så sådan, det musik, vi laver sammen nu, er også lidt et resultat eller et produkt af, at jeg har sådan meget old school vibe i forhold til, sådan, hvad jeg synes er fedt, og du kommer med sådan nogle mere nye ting. Så vores musik er nok sådan en god blanding af nogle meget organiske elementer. Sådan, jeg spiller egentlig mest guitar, så jeg begynder at synge, men meget guitar og også bass og percussion, og så nogle mere sådan hip-hop-agtige, ja, elementer. Lidt tungere synth-baserede elementer. Og, ja. Og de, altså, jeg dykker i hvert fald meget beats og sådan noget, og det er ligesom det, vi også prøver at inkorporere i musikken. At blande det organiske og flydende, lækre, ja, med de der lidt tungere beats og faste beats, hvis man kan sige det. Og et band, som vi er meget vilde med, og som vi er meget inspireret af, er Jungle fra England, som også er vildt fede til at groove, altså sådan have et meget organisk groove og meget sådan live-agtig feel, men stadigvæk bruger de nogle vildt fede lyde og samples, og det er sådan, det er vildt nuanceret, det er ikke sådan, fordi det, jeg synes, det bliver for kedeligt, når det bliver, når man ikke ligesom har nogle bringer nogle nye lyde ind i det, eller ligesom leger med det elektroniske på en måde, men samtidig så bringer det også lidt af nærværet ud, hvis det bliver for elektronisk, i forhold til den musik, vi laver, synes jeg i hvert fald, så det er ligesom den gode blanding, som for eksempel Now, også fra England, eller Jamie Woon, og vi lytter faktisk rigtig meget til musik sådan fra London lige nu. Ja. Men musik, som har den der spænding mellem noget, som er organisk og sådan helt jordnært og sådan varmt, og så nogle mere sådan bombastiske elektroniske elementer. Ja. Jeg startede egentlig, udover at min farfar altid har hed mig med til jazzkoncerter, også ufrivilligt, og blev nærmest tvunget til at spille kontrabas, da jeg blev 6 år.
så kom min far også lige pludselig ind, og bare, han er helt vild med ABBA, så det har jeg hørt helt vildt meget. I hvert fald da jeg var yngre, og før jeg sådan ligesom dannede min helt egen smag inden for musik. Og så gik det også, jeg spillede elbas i lang tid, så gik det også lidt den der klassiske vej med funk og Red Hot Chili Peppers. Ja, Red Hot Chili Peppers og så videre, ikke? Ja. Før det ligesom, altså så fandt jeg ligesom mig mere til rette i produktionen af musik, og ja, det er lidt mere, det er lidt mindre organiske, hvis man kan sige det. Mm. Ja, jeg har sådan, min musikperiode er egentlig sådan enormt defineret af, hvad min familie har lyttet til. Fordi jeg sådan har rejst meget med min familie, og så har vi altid haft sådan en CD, som vi har lyttet rigtig meget til. Så sådan, der har været Justin Timberlake, hans album Justified, er 100% et af de album, jeg har hørt allermest. Fordi vi var et eller andet sted henne, og det var ligesom den CD, vi havde med. Så har jeg haft sådan en virkelig Justin Timberlake-periode, og det har også betydet helt vildt meget for, at sådan, når vi skriver, og når jeg skriver, så er det virkelig meget sådan med, altså sådan den gode, catchy melodi, sådan det poppede, det sådan, det står mig meget nært, og det giver meget god mening for mig at sådan søge det, når jeg skriver sangen. Så sådan, den CD har bare sat sig fast, på en eller anden måde inde i mig. Og så mine forældre lytter faktisk, uden at være sådan, vi skal være unge med de unge-agtige, bare sådan helt oprigtigt, lytter de faktisk til rigtig meget, sådan, hvad kan man sige, lidt mere ny musik. Og Drakes album Take Care var også et, vi hørte rigtig meget. Vi var på sådan en slags bilferie til Italien, hvor man jo så også hører meget CD. Og der har vi også bare hørt Take Care helt vildt meget. Og sådan, det er nok de to albums fra sådan fra den tid, hvor man ikke selv valgte så meget, hvad man skulle høre, men det var lidt ligesom noget, der blev sat på. De to albums er helt klart noget, som også påvirker mig meget. Sådan, ja. Fordi Drake kan jeg også det der med, og det er gode, simple melodier, og så er der sådan bare noget mega følsomt og badass over på samme tid. Ja. Og det er vel det er egentlig den egenskab, jeg også beundrer ham mest for, det er, at han både er sådan, kan være sindssygt hård, og sådan helt farlig, men så også være sådan helt ked af det og mega troværdig og sådan på en fed måde. Og det er fedt, hvis man har så meget format som sangskriver, at det er troværdigt, når du er sådan helt ulykkelig, og du kan skrive sange om det, som man kan mærke, men du kan også, altså han har så mange forskellige temperamenter, at det er også meget inspirerende. Ja. Ja. Jeg har også, altså jeg gik også lidt fra den der fase i det funkede og fede slapbass og det hele, til da jeg kom på efterskole, der opdagede jeg Daft Punk. Og det var også sådan, det var noget af det første sådan elektroniske musik, jeg hørte. Mm. Og det var også bare, det synes jeg også bare var så vildt på en måde, musikken. Fordi det er helt vildt elektronisk. Mm. Men det har også bare en eller anden organisk vibe over det. Ja. Og de bruger nogle elementer, som, ja, elektrisk bas og, og alt muligt, men de gør det bare på sådan en speciel måde med vocoder på stemme og sådan noget. Så selvom at det er fuldstændig elektronisk, så har det på en måde stadigvæk den der lidt organiske og funkede vibe. Ja. Så sådan, man kan sige, at det som vi egentlig, selvom du har hørt ABBA, og så min familie ikke kan fordrage ABBA, og selvom der er de der sådan clashes, så det er egentlig bare sådan beatet, vi finder rigtig meget sådan sammen over, altså sådan, at det er meget sådan beatfixeret egentlig, når vi skriver musik, at jeg starter aldrig sådan med at sætte mig med et klaver rigtigt, eller og bare sidde med en guitar og så lave en sang. Jeg sådan har tit trommer først i hovedet, eller ja, en eller anden sådan, en rytme eller en anden basfigur, som skal ligge på en bestemt måde i forhold til stortrum. Og så når jeg har lavet det, så kan jeg sådan helt klart, det er det her, der skal være over det. Så sådan, fordi i forhold til sangskrivning, jeg tror heller ikke egentlig, du dækker sådan de samme ting, som jeg gør. Altså jeg er sådan virkelig også Tina Dickow-fan. Også fordi jeg har hørt hende helt vildt meget som lille. Og sådan Tina Dickow og Tim Christensen, og sådan nogle folk som dem kan bare skrive, ifølge mig,
gode, stærke sange, og der er jo ikke rigtig så meget beat over til en B-cover. Men jeg synes, det er fedt, hvis man kan tage, man kan sådan lære af det der med at skrive en virkelig god, stærk, sådan medrivende sang, og så tage det med over i noget måske mere levende. Ja. Ikke et ondt om til en B-cover, men sådan, gør det måske også mere moderne ja. I forhold til den tid vi er fra og sådan noget. Ja. Ja. Vi har også bare, altså, vi går heller ikke til det på den der gammeldags facon med, at man mødes i en øver på, fra bunden af, og så bliver der spillet nogle akkorder på guitar og så videre. Det, ofte så er det faktisk, så kommer vi med skitser på en instrumental eller et eller andet, og så lidt ligesom man vil gøre med et hiphop beat, og så prøver vi ligesom at lægge sangen ovenpå. Ja. Det er, sådan, det er meget forskelligt. Jeg har spillet i et sådan indie rock band før, og spillet guitar. Og den måde, vi skrev sange på, det var sådan direkte i øveren, bare sådan en, der begynder at spille lidt andet syret, og så kommer der en trommeslag på. Og så i løbet af noget tid, så har man ligesom sangen og laver den sådan på stedet. Og det er egentlig det er også vildt fedt, og det kan også noget, men det er sådan en lidt anden proces, når vi gør det med, at det er sådan, så okay, jeg har det her guitar, så kommer det ind med en USB-stik til dig. Vi laver tit musikken hjemme med mig, hvor at Andreas sidder i det ene lokale, og så det andet, og så kan jeg sådan indspille guitar det ene sted og komme ind med en USB-pind, løbe tilbage, lave noget mere, og sådan, ja. Så sådan, det, vi kan, en sang kan vi sådan skrive, mens vi er langt væk fra hinanden, og sende filer til hinanden, og sådan. Det er fedt. Ja, det har noget fedt. Altså, jeg kan godt lide det der med, at man sådan, i momentet laver noget. Det er også sket, altså det sker jo også nogle gange, at vi sådan, så laver vi noget med det samme. Ja. Men det er også, man kan sådan virkelig vurdere, sådan, okay, hvad er fedt, når man ligesom starter med at lave den her del af beatet, og man virkelig lytter til det, og man sender, okay, skal vi lave den her udgave, og man sender det meget frem og tilbage. Ja. Det er så meget, det er måske mere velovervejet, kan man sige. Men der er også nogle gange, hvor vi kan tro, at vi har lavet den her, der er mega fedt, og vi har sendt frem og tilbage, og jeg løbet ind med den USB-pind sådan 14 gange, og vi tænker, okay, this is it. Ja. Og så sidder vi det til det 2 dage efter. Og så det vi lavede på 5 minutter, sådan, før vi gik i gang, det var egentlig federe. Ja, så sådan, det er det. Ja. Men det kan hurtigt blive overproduceret også. Ja. Ja. Helt klart. Men lige nu er vi også sådan, vi har ikke spillet sammen i så lang tid. Så vi er også lige der nu, hvor vi bare skal skrive 100 sange, og så ligesom arbejder os ind på sådan, hvad det er, vi sådan virkelig gerne vil være som sådan projekt. Ja. Så lige nu er vi, de næste 3 måneder skal vi faktisk bare skrive og lave så mange sange, som vi kan, som overhovedet muligt. Og bare sådan virkelig dyrke det der med at sådan isolere os lidt, og så bare gå amok med at lave sange og eksperimentere med alle mulige ting. Og sådan. Ja,